del 2 af vores Love Fitness 47. Vi har de sidste 3 minutter, og vi skal bruge en stol og en kettlebell. Og det var jo ikke den her. Stop dog. Det var den her. Sådan, vi starter, og den første er en elevated push-up, så der skal I have fødderne op på stolen. Og hvis ikke I har lyst til det, synes det er rigeligt bare med almindelige armbøjninger, så gør I selvfølgelig bare det. Push-up, så gælder det rigtig meget om at spænde i maven samtidig. I kan simpelthen ikke lave den her, hvis ikke I spænder op i kåren. Pust ud, når I presser op. Squat and leg up. Der bruger jeg min kettlebell. Så sammen med ben. Næsten. Pust ud, når I presser op. Så er det den sidste øvelse. Plank, jack og frogger. Så I kører ind her. Jeg er helt tør i halsen og også rigtig svedig. Det var også en hård træning i dag, synes jeg. Der er absolut også fik fat i hver en muskel i den krop der. Der var også mange armbøjninger, synes jeg. Men håber I synes, det var sjovt at være med. Vi ses til Love Fitness 48, og jeg sværger, det bliver ikke en lang en. Jeg regner med, at det bliver sådan en core cardio på 15 minutter. Det var egentlig den, jeg skulle have lavet i dag, men sådan kan det jo gå, når jeg planlægger nogle træninger frem. Så kan man nogle gange godt lige kigge på nogle af dem, man har planlagt, man skal lave, og så er der en anden en, man har mere lyst til at lave. Og det har jeg jo heldigvis det privilegie, at jeg bare kan vælge den, jeg synes, jeg gider. Det kan I jo selvfølgelig også, men hvis I følger det dagligt, så er det klart, så er I jo nødt til at nuppe den, jeg lægger op. Eller må I vælge mellem nogle af alle de mange andre. Men tak for i dag. Jeg håber snart, vi ses igen, og fortsat god dag. Hej.